Det vi står med i dag, det er jo sådan lidt et repræsentativt udsnit af, hvad der er på gamingmusmarkedet lige for tiden. Og en af de ting, som vi har snakket om, du og jeg, Peter, det er jo, at hvorfor kan man ikke bare spille med en ganske almindelig kontormus? Hvad synes du? Det kan man jo sådan set også, hvis man vil. Man kan sige, at fordelen med de her mus er, at du får nogle flere muligheder. Flere muligheder for at indstille dem, flere muligheder for lys og så videre, ikke? Og du kan programmere dine egne knapper, som det passer til det spil, du nu lige passer, ikke? Så der er jo nogle fordele ved dem her. Absolut. Og egentlig tænker jeg, altså, nu bruger jeg selv meget gaming mus til almindelig kontorbrug, fordi jeg synes, de ligger lidt bedre i hånden, og det er også en mere behagelig komfort, om så må sige, når man bruger gaming mus versus sådan en ganske almindelig kontormus til 200 kroner. Men en af de ting, som jeg synes, der er fascinerende ved at opleve lige i øjeblikket med gaming mus markedet, det er jo det her med, at der sker en bevægelse fra, at man går fra de mere traditionelle kablet mus, som har den her lange ledning, der ofte sådan går lidt i vejen, når man sidder og spiller, til at faktisk at have trådløse mus. Og en af de ting, som er lidt en trend i øjeblikket, det er, at man både har Bluetooth-forbindelse, og man har en USB-dongle, som man kan sætte ind i siden af sin computer. Så du har en trådløs forbindelse helt uden dongle, og du har en med dongle. Og en af de ting, som du har faktisk været nede og sløjtet selv og se, hvordan de kører det her. Hvad synes du om de trådløse forbindelser? Jamen det er jo, altså udfordringen i gamle dage var jo, at folk var nødt til at have sådan en, hvis de skulle være hurtige nok, fordi de trådløse forbindelser ikke var gode nok. Altså signalet fandt ud, og det, du ved, hvis der var mange samlet, så forstyrrede signalerne hinanden, og så man var nødt til at have kabel på. Og der kan man sige, der er vi jo nået langt, både med altså Bluetooth 5.0, ikke? Som er langt mere stabilt, og så samt, når man så samtidig har en dongle på, som den her, der ligesom har det her 2,4 GHz signal, så er du lige så godt som kablet. Så derfor så ser man jo også den bevægelse af folk, fordi du har jo, som du selv siger, man har mere frihed uden ledning end med ledning, ikke? Så det giver mening, det er skidt. Det er fløjtende irriterende der med at få ledningen viklet rundt om musen, så skal man til at løfte den og alt det der. Det forstyrrer ens spil. Ja, det er det også. Ja, den vejer jo også og trækker i en anden retning og sådan noget, så du har ikke en helt samme bevægelighed, som du har ude. En ting, som jeg synes er værd at blive mærke i, det er især mus fra Logitech. Logitech er begyndt at bevæge sig lidt mere i en kønsneutral retning. Ja. Og det er måske i anerkendelse af, at der kommer flere og flere kvindelige gamere til spilindustrien. Jamen, jeg tror sådan ikke, at der har været masser af kvindelige gamer i lang tid. De har bare arbejdet med det, de nu havde at gøre med, og nu får de ligesom anerkendelse og bliver mere synlige, så jeg tror, så giver det jo også mening at sige, at vi skal have noget gamingudstyr, der passer, som alle kan bruge. Ja. Men en anden ting, som jeg synes er interessant at lægge mærke til, det er SteelSeries, deres topserie. Der er de faktisk begyndt at lægge vægt på, at det skal være komfortabelt, og det skal være let. Og så samtidig har de det her mesh-overflade her. Det gør jo, at når man sidder og spiller, så får man jo ofte svedige håndflader. Og det betyder jo også, at når du sidder og spiller, altså bliver din hånd måske sådan lidt glat og fugtig. Det har du ikke det problem med sådan en mesh overflade, fordi der det lufter det lidt mere. Det er smart fundet på. Og så kan man sige, om der er andre, der tager det her design til sig, det er jo spændende at holde øje med. Men indtil videre så er SteelSeries dem, der lægger vejen. Jeg tror helt sikkert, at vi kommer til at se. Altså der, og fordi det er jo også igen en smagssag, ikke? Vil du have en meget, meget let mus, og den bliver jo ikke tungere af, at du ligesom sætter sådan en mesh på det. Så bliver den jo nærmest endnu lettere, ikke? Jeg kan bedre lide dem. Den er heller ikke særlig tung, men den er lidt tungere, den her. Jeg kan bedre lide dem, der har lidt vægt. Så det er jo igen en smagssag, men det er jo fantastisk, at man kan tilpasse det og ligesom gøre dem komfortable, så du kan spille i flere timer uden at få sved i hænderne. Hvad er det, du har taget med af forskellige mus i dag? Altså, hvad er forskellen? Hvad er udvalget for markedet? Jamen, vi har her 5 forskellige mus, som repræsenterer markedet rimelig godt. Vi har en meget simpel og elegant mus her, som har nogle få knapper. Det er sådan allround til kløspil eller til skydespil, hvad end du ligesom har lyst til. Så har vi Logitechs nyeste og topmodel her, G200 eller 502X Plus. Den har lidt flere knapper på sig, og den har lidt flere justeringsmuligheder. Ja. Og så har vi så, hvad hedder det, en model her fra SteelSeries, hvor det også er godt til skydespil. Du har forskellige knapper her, siden du kan justere. Og så kan du også justere hastigheden på den, hvad hedder det, med en knap her på ryggen. Den her mus, sammen med den her fra Corsair, det er SteelSeries topmodel, den her. Og så har vi Corsairs rollespilsmodel. Der har du knapper, kan man sige. Lige præcis.
Det har du her i siden en masse knapper, dem kan du programmere til, hvis du skal for eksempel i et rollespil kaste nogle forbandelser eller nogle spærrelser ud, og så har du nemt ved at bare trykke på en knap, og så sker det. Og det samme med den her, den er så kablet, og der kan man sige, at det er sådan lidt en gammeldags model, men den appellerer nok lidt mere til traditionelle gamere, ja, som har brug for et kabel, i stedet for at man har noget, der er trådløst. Så det her, det er ligesom den dyreste, kan ja, man sige, ikke? Det må man sige. Men har det så noget at gøre med, hvilke funktioner du kan putte i den, eller? Både ja og nej. Altså, jeg var overrasket over at se, at SteelSeries RX, den var billigere end GE502X Plus, fordi det her, det er faktisk en federe mus i forhold til den her, fordi den føles mere behagelig, men også det her med, at du har nogle flere knapper, du kan justere på og programmere. Men man kan sige, for mig vil det jo ikke give nogen mening, fordi jeg vil aldrig nogensinde. Hvor mange knapper er der? Der er 12 siden. Jeg vil aldrig nogensinde kunne bruge en mus, der havde 12 knapper. Altså, det er vel det for mig, og det er gode for mig, ikke? Altså, der er mere casual skydespilsgamer. Klar. Er du hardcore World of Warcraft-spiller, ja, eller spiller du League of Legends eller andre arenaspil, så er det vigtigt, at du har tommelfingeren i siden, og du kan programmere knapperne efter. Ja, jamen, jeg kan sagtens forstå, at selvfølgelig skal der være forskel på dem. Jeg synes bare for mig, at det, altså, der vil jeg hellere have den her, fordi det vil være for uoverskueligt at også skulle programmere. Det kræver rigtig meget tilvænning, ja. Det vil jeg sige. Altså, jeg kan maks bruge 5 knapper i siden der, fordi jeg har en fed tommelfinger. Men er der nogen, der kan bruge dem alle sammen? Altså, er der okay. Jeg har set nogen, der simpelthen er hurtig med at lokalisere. Der er knap nummer 12, ding, og så er der okay. Fyrt en spell af. Det er imponerende, det må jeg sige. Ja. Men det handler jo også om om tilvænding, og som du også siger, at man skal også have et overblik i forhold til det med, hvordan programmerer man musen. Ja. Og der findes der de enkelte driver, og driver er jo med til at gøre, at går jeg ind i den her driver eller program, som medfølger til den enkelte mus, jamen så kan jeg gå ind og justere den her knap, den skal jeg bladre med våben, så jeg kan få min shotgun frem, eller jeg kan få min harpun frem, eller hvad man nu har. Ja, du kan vel bare tilpasse alle knapper, som du har lyst via sådan et program, ikke? Netop. Men ja, er der et, altså har de et hver, kan man sige, eller hvad? Ja, hver eneste producent, Logitech, SteelSeries, Corsair og andre, de har hver deres program, eller hver deres driver, som er tilpasset det produkt, du sidder med. Ja. Og der er egentlig ikke den store forskel på driverne, altså de gør det samme, alle sammen. Det er det eneste punkt, hvor jeg ligesom har kunne mærke, at der er en forskel, det er det her med overskueligheden. Ja. Og der synes jeg faktisk, at SteelSeries gør det rigtig godt igen, fordi de har et meget godt overblik. Du har over siden nogle menuer, og hvor du har et godt overblik over, jamen her skal der være noget med lys, og her skal der være noget med på knappeprogrammering, og her skal der være noget med noget ekstra lige, eller hvad ja. Så det handler alt sammen om overblik, men ser man på det store hele, så er driverne relativt identiske. Men det er vel også igen et spørgsmål om, hvad du starter med at bruge, hvad du er vant til at bruge, og så kører du ligesom med det, ja, med det, og så ja, så virker de andre måske lidt besværlige også på en eller anden måde. Men, ja, altså det er en tilvænningsproces. Ja. Ligesom med knapper i siden på musen, så er det en tilvænningsproces. Men der er ikke nogen driver, synes jeg, som er så uoverskuelig, at man ikke efter en time, så har man det sådan fungeret, hvordan det er. Ja. Og det synes du, man skal tage sig tid til at gøre? Absolut. Altså, hvis du bruger penge på at købe en high-end gaming-mus, så skal du også bruge tid på at sætte den i, hvordan du får det optimalt ud af den. Og det handler også om, at når du sidder med en driver, så kan du justere det, der hedder DPI, altså hastigheden, musens reaktionshastighed. Spiller du skydespil og fræser ned ad en korridor, hvor du kan mærke, at der bliver skudt til højre og venstre, så skal musen reagere hurtigere. Hvis du ligger og camper op i en vindmølle og skal snipe ned på et åbent landskab, så har du brug for, at musen reagerer langsommere. Mm-hmm. Og der er det vigtigt, at du kan justere DPI'en også, mens du spiller. Så skal du bare lige få tryk på ryggen af musen, og så kan du vælge mellem en langsom DPI eller en høj DPI. Er det vel høj eller en lav DPI? Så, eller høj eller lav DPI, ja. Og lav DPI, det er en langsom bevægelse, yes, og høj DPI er en hurtig bevægelse. Yes. Så når du bevæger hånden lidt, så bevæger musen sig meget, jo højere det bliver. Fuldstændig. Ja. Og der er der nogle af producenterne, som ser det lidt som et prestige for deres mus, at de kan have 28.000 eller 32.000 DPI, ja, som det øver loft. Personligt, der oplever jeg, at hvis der er en DPI på mere end 10.000, så går musen fuldstændig amok for mig. Jeg ligger sådan, hvis det er skydespil, jeg spiller, så ligger sådan typisk omkring fra 2.000 dpi og op til 10.000 dpi. Okay, men det er vel så igen også noget, en af grundene til, at man skal kende sit program eller sin driver, som du siger, at man skal finde ud af, hvor fungerer det mest optimalt for mig, ikke? Præcis. Præcis.
Kasper, man kan jo sige, alle de her mus, de ser jo også forskellige ud af forskellige størrelse. Hvad skal man gå efter? Altså, hvad ligger godt i hånden? Ja, det kommer helt an på den størrelse hånd, eller håndstørrelse. Altså, nu har jeg ikke været den største hånd, i hvert fald i forhold til dig. Du har en god håndstørrelse. Så man kan sige, at det jeg har været glad for ved at teste de her mus, det har været, at jeg synes faktisk, at min hånd ligger godt på selv den mindste mus. Og også på den store mus. Altså, min hånd den, ligger godt på ryggen her. Ja. Det er sådan lidt mere spørgsmål om, hvad folk med større hænder har fordi af udfordringer. Fordi når jo større hånd du har, jo mere skal den også ligge og slæbe bag ved musen. Ja, ja, det er rigtigt. Altså, jeg bruger faktisk også selv, Logitech laver også en sådan mere en business mus, der hedder MX Anywhere, som er en lille smule mindre end den her faktisk, som er nem at have med i tasken. Men den kan, jeg kan sagtens bruge den, men man kan sige selvfølgelig, hviler min hånd ikke på samme måde, som den vil gøre på den her størrelse. Ikke? Men altså, jeg synes egentlig, altså jeg kan arbejde med alle størrelser, ikke? Nu kører jeg lige for tiden, kører jeg den her, som jeg synes ligger rigtig godt. Ja. Det er også et spørgsmål om den måde, du spiller på. Altså, der er folk, som har den spillestil, der hedder klon. Og det er jo, hvor man godt kan bruge en lille mus, og der er mange, der sværger til en lille mus, hvor de så bruger klon, hvor man simpelthen har musen liggende sådan her, og så har man så hånden liggende ovenpå, som en klo. Okay. Og det er rent og skært spørgsmål om, at så en lille mus er let vægt, og så derfor kan den bevæge den hurtigere. Det er kloen god til. Hvorimod, sådan som mig, jeg kan godt lide, at hånden hviler på ryggen af musen. Så derfor er det også rart for mig, og især med håndryggen her, at den ikke ligger og slæber bagved, fordi så får jeg ondt i den til sidst. Så det er meget rart det her med, at der ligger en ordentlig ryg, jeg kan hvile på. Ja. Jamen, det giver mening, hvad hedder det, har lige været nede og se Logitechs virksomhed og hovedkvarter i Schweiz, og de snakker meget om det her med, altså ergonomi er vigtigt, ikke? Fordi altså, hvis du sidder på kontor eller arbejder, så er det måske 6-8 timer, men hvis du gamer, så er det måske 16 timer eller 24 timer, så det betyder faktisk mere, at gamermusen er tilpasset til din hånd så godt som muligt, ikke? Så det er også derfor, Logitech laver, er begyndt at lave dem, i flere større, du får en lille og en stor version af flere af deres mus og gamermus osv. Og det tænker jeg, det kommer man også til at se hos andre, at man ligesom får valgmulighederne, og det er jo egentlig meget rart. Det er jo logisk i hvert fald, at der skal være noget til enhver smag. Det er jo næsten meget dumt andet, kan man sige. Lige præcis, ja. Hvad, altså, nu er der jo, som du sagde på et tidspunkt, jamen alle high-end gamermus har lys i. Ja. Er det vigtigt? Jeg synes, det er noget lige. Ja. Det er min personlige holdning. Og der, hvor jeg synes, at, altså, hvis jeg skal komme lidt med et hårdt siden på SteelSeries, så er det, at de her mus, den her mus, den har lys i bunden. Ved du hvad? Når du har hånden på musen, ja, så ser du ikke lyset. Og når overfladen, når bunden, den er nede på en bordoverflade, så ser du heller ikke lyset i bunden. Så det er sådan lidt, det er noget lir. Det er flot, men det er noget lir. Altså, jeg kan faktisk godt se det, fordi altså, jamen, nu kører jeg med den her Logitech-mus. Ja. Når jeg ikke lige bruger den, så står den jo også, og lyset pulserer lige så stille og roligt. Ikke? Så det har jo, man kan sige, når du ikke bruger dem, så er det jo meget synligt. Så hvis du har en gamer-computer, der kører med lys på og mus og det hele, ikke? Så samler det ligesom dit gamer miljø, kan man sige, ikke? Det må man sige, det må man sige. Så på den måde giver det jo mening, men jeg er enig, det er, hvad hedder det, især en trådløs mus, fordi det også koster noget strøm ret meget at have lys på. Ja, men det er jo så, jeg kan sige, det er heldigvis LED-belysning, men selv de her strømsparetider, hvor energiprisen stikker af, så kan det godt have en psykologisk effekt på, at man bruger strøm på lys. Men jeg synes personligt, det er noget lir. Det er flot, og det er også fedt, man inde i driveren kan justere pulserende lys, eller flydende lys, eller statisk lys, i god ved mange millioner farver. Men det er ikke noget, der forbedrer min performance, når jeg spiller. Nej, det er det selvfølgelig ikke, men det er jo, hvad kan man sige, endnu en ting, der ligesom tilføjer til det hele gaming-miljøet, kan man sige. Det er det. Du kan jo lave, på de fleste af dem, kan du lave dine helt egen belysning, og hvordan skal det køre, ikke? Og du kan sikkert også på de fleste af dem tilpasse det til det spil, du nu lige spiller, ikke? Fuldstændig, fuldstændig. Ja. Så på den måde, så samler du ligesom, giver noget til oplevelsen, kan man sige. Klart. Helt klart. Helt klart. Godt. Jamen, så tror jeg også, vi har fået kigget på dem. Tak, fordi du gad at være med, og kom med din ekspertise på museområdet. Jo, tak. Og tak for gode spørgsmål. Det er altid godt med kritisk perspektiv på eksperten.
Jamen, man er nødt til at spørge ind, Ja, lige præcis. Super, men tak, Ole. Og tak, fordi I så med derude. Husk at følge os her på TechRadar, så vender vi tilbage med andre gode tips til gamingudstyr.